Efter et nederlag i den første slutspilkamp mod Aalborg, ja, så skulle KIF Kolding København forsøge at få de første point mod ærkerivalerne fra GOG. Og det skulle heller ikke se ud til at lykkes, at der kom point ud af den seance. I hvert fald ikke i første halvleg, i det der blev for, ja, faktisk fra begge sider smidt en hel masse bolde væk, og der blev skudt lige på målmændene. Der var ikke meget i angriberne, men derimod målmændene, både fra KIF Kolding, Kasper Witt, og så Esben Christensen fra GOG, ja, de stod formidabelt i hvert fald første halvleg. I modslutningen af første halvleg, ja, der blev Kasper Witt pillet ud, og så kom Kæverli ind på målen, og det gjorde han rimelig godt, selvom han ikke havde decideret forsvar foran sig. Og det resulterede der også i en pausehøring på 12-11 til GOG. Anden halvleg, det blev en miserabel affære for KIF Kolding København. De kom bagud med 3, 4, 5 mål. Og så så ud til, at GOG i en nedgang blev overrasket, som de gjorde mod Aarhus med at tage begge pointe, så dermed lægge sig i spidsen i puljen. Men KIF Kolding København ville det anderledes. De ændrede angrebsformation ved at sætte en ekstra magtspiller ind, og så dermed spille 7 mod 6 i marken. Og det fandt GOG ikke rigtig ud af, og langsomt sikrer jeg så afdraget KIF Kolding sig op, og fik sit resultat ved 26-26. Men hvad sagde Kasper Ehrling fra KIF Kolding København og Jakob Larsen fra GOG til kampen, og hvordan chancerne er fremme? Uafgjort 25-25, efter man kan egentlig godt sige, har været langt ned i sækken der, og med omkring 4 mål bagud, ja, 6 mål på en overgang, jamen næste til sidste kvarter, 4 mål, så henter I. Hvad er det, der gør, at I henter dem? Jamen det er jo, vi får lykkes med de ting, vi arbejder med. Vi får lidt mere gang i vores forsvar, og får løbet et par kontra også, det hjælper på det, og så får vi spillet noget 7-6 spil, der løser vores angreb, som i en periode har været rigtig svært for os. Så ja, det er de ting. Og jeg så tænker på sådan kamp som helhed. Man har jo før set, hvor I er stormet, du er fra starten. Men det er ligesom, I går lidt i baglås her. Hvad skyldes det? Det har jeg umiddelbart lige svært ved at svare på. Ja, der er mange, der siger, at altså, den pause, I har haft, den har været mere skadelig end godt værd. Er det også jeres fornemmelse, at I har ikke den kamptræning? Nej, slet ikke. Så synes egentlig, vi viser også, vi spiller skarpt nok det sidste kvarter anden halvleg, så det er egentlig ikke umiddelbart det. Det virker som om, der er en eller anden blokering. Af en eller anden årsag kommer vi ikke sådan 100% ud over kanten, og hvad det skyldes, det kan jeg ikke svare på. Er det første halvleg, hvor I har mange opretter på GOG's målmand, fordi han stod jo formidabelt der? Ja, det gjorde Kasper Witt jo selvfølgelig også, men I har mange fejlafleveringer og fejlskud. Ja, vi taber første kvarter anden halvleg med 5 mål, ja. Så jeg vil sige, det er ikke kun i første halvleg, så vi vil selvfølgelig gerne føre til pausen, men altså, vi føler, vi har spillet sådan halvskidt og kommet ud af bagud med en, og synes, det er små marginaler, der skal til for at vinde det, og kommer vi ikke ud til ordentligt ud til anden halvleg, og ja, som sagt, hvad det skyldes, det kan jeg ikke klumre på. Nu er den pulje her, den er jo helt, helt åben nu her. Hvordan ser du jeres chancer til sidst? Skal vi regne med jer? Ja, selvfølgelig skal vi det. Altså, vi tror stadig på det, og som sagt, lige nu føler vi sådan, det er, der skal skrues lidt op på blusset, for blusset på en eller anden måde. Og hvordan vi får gjort det, det må vi arbejde med, men altså, der er på ingen måde hverken hvad skal man sige, krisestemning eller noget som helst. Altså, vi tror fuldt og fast på koncepter og på tingene, og vi skal bare sådan fortsætte med at arbejde. Og vi har måske se lidt video og kigge på det sidste kvarter og sådan ligesom se, hvad forskellen på det sidste kvarter, anden halvleg, det første kvarter. Ja, for du vil gerne have en medalje hængt om halsen, inden du siger farvel og tak til KIF. Det vil vi alle sammen. Det er det, vi er ansat til. Det er det, vi er her for. Så selvfølgelig, det kan vi også se i dag. Altså, der er ikke nogen her, der giver op.
Men jeg ved ikke, hvorfor vi skal så langt hen, før sandheden sådan lige går op for os. Forhåbentlig kan man forrette det. Men Kasper, det normale bravalleslag mellem GOG og KIF, ja. Man så lidt af det i dag, Jakob, her, men hvad var det, der gjorde? I var jo foran næsten hele kampen, og I var foran med 4, 5, 6, 7 mål. Men alligevel så kiksert. Hvad er det, der gør, at du ikke kan holde i hold sammen? Ej, det blev aldrig 7 mål, det blev 5 mål. Det, der sker, det er, at de går op og spiller 7-6, da vi egentlig har styr på deres 6-6-spil. Og det vender kamp til deres fordel. Det stresser os lidt, og Kasper Irming kommer til at score og få mange mål, lidt af mål ud fra højrekanten. Og så begynder Kasper Witt at tage godt fra på vores langskud, som vi ellers har haft godt styr på hele vejen igennem. Og så laver vi også lige sådan en 3-4 afgørende tekniske fejl i slutfasen, som så gør, at Kolding kan hente det ene point i en kamp, hvor vi egentlig havde spillet den vinderskæv og virkelig dækket godt op. Jo, kan man se, det første kvarter, det udefra, det så ud til, den var fyldt med nerver. Havde spillerne de nerver på, fordi de lavede mange afbrændere? Jamen altså, en slutspilskamp er altid vigtig, og begge hold er gode til at dække op. Og det vil sige, at man kommer ikke bare til en let afslutning, og de afslutninger, man så får, de er relativt presset. Når det så er sagt, så synes jeg, at vi kommer til rigtig mange fine afslutninger, og Kasper Witt er en dygtig keeper, Esben Christensen er en dygtig keeper, de skal jo have redninger sådan her top, sådan en topkamp som det er i dag. Så det er helt naturlig kamprytme, der var i dag, synes jeg. Hvordan havde du det i hovedet, da vi foran der med 4 mål hen imod slutningen? Nå, det var fint. Altså, vi følte, der var god ro og orden, men ganske hurtigt så stresser de os med det her 7-6-spil. Og derfra så blev det lidt op ad bark, fordi at vi fik en lille smule gummi, om vi nok indrømme, og det var lidt træls, men vi må bare på den igen. Nu kan man jo sige, at puljen her, den er faktisk meget åben. Man aner ikke, hvem der skal med i de sidste semifinale kampe her. Hvordan ser du, hvem kommer med? Det er umuligt at sige nu. Vi har spillet 2 kampe. Der er stadig en del kampe tilbage og masser af point at spille om. Og det nytter ikke noget, man har fået 3 point nu, og så taber resten af kampene. Vi skal have flere point, og vi skal stadig være lige så koncentreret, som vi har været i dag, og sidste kamp, vi spillede, i jagten på at få point, som gør, at vi kan komme i semifinalen. Det er det, vi gerne vil i hvert fald. Men du får trøstensfuld til at komme i semifinalen? Nej, altså i den her branche er der ikke noget, der er sikkert. Men med det spil, de leverer, det er drengene, det forsvar, de skal op med. Esben på mål i dag, som var rigtig dygtig, og Frank var god den anden dag mod Aarhus. Og hvis vi spiller på den her måde og har den samme koncentration, så ligger der flere point at vente på os.